Sự mấy nhậu. And I Oh. Du er altså ondt ved ham, han ser ikke særlig køn ud, når du gør det der. Oh my god. Jeg kommer aldrig ud igen. Okay. Du har jo også baghårene tilbage. Så Vi er lige i gang med at klø. hvad laver de? Ja, du fået ben til. Nu er der lige en, der gerne vil klø den.